Jeg har billedet med. Billedet med. Jeg prøver at se, hvad han skriver. Hej, dame. Jeg læser med interesse dine kontaktannoncer og mener, jeg opfylder dine ønsker. Jeg har fast arbejde på Plastfabrik i Herning, hvor jeg arbejder på nathold. Rimelig godt arbejde og løn. Har selvfølgelig også bil. En 6 år gammel Golf Stationcar TDI på gule plader. Af interesse kan jeg nævne hjemlig hygge, at se film, cykle og gå en tur i naturen. Håber, at det kan blive os, der går fremtiden i møde sammen, hvis det der har din interesse. Det er første gang, jeg prøver at besvare en kontaktannonce, så bær over med mig, hvis det ikke er skrevet på den rigtige måde. Med kærlig hilsen, Kjeld. P.S. Det er ikke min datter på billedet. Okay. Nå, det er ikke hans datter. Det er ikke hans datter, okay. Nej. Ja. Hvad var han her? Kjeld? Ja. Goddag, Kjeld. Goddag. Velkommen til. John. Ja. Det var da hyggeligt, Kjeld. Hva? Det er så flot. Det er så pænt, der. Hun skal også gerne finde en, hun kan holde ud til at bo sammen med. Jo. Ja. Men vi kan... Det kommer måske i anden omgang. Eller? Ja, kommer ind. Det, på den måde, det kommer i anden omgang. Det kommer bagefter. Understand? Yeah. For clothes, I have to move my... Hvad hedder det, Lars? Jeg tænkte sådan på, har du spurgt Gan noget om, hvad hun synes om ham? Ja, hun siger, at hun vil gerne kigge det. Ikke ligesom dengang, du så mig første gang, var? Og du elsker mig sammen. Fordi jeg vil gerne komme i Danmark. Og du elsker mig ikke engang alligevel? Ja, jeg skal. Ja. Det var da bare rart. Jeg kommer til at gå hjem. Er du sikker? Nej, jeg er ikke sikker. Jeg har haft et ægteskab, før han er blevet skilt. Og jeg kender nogle andre thai-dansk ægteskaber. Jeg tænker, nej, nu vil jeg prøve at gå den vej. Jeg kontaktede så mig. Så jeg billedet af mange. Jamen, jeg var så forelsket i det her billede. Der var nogen, der sagde, at du kan ikke være forelsket i et billede. Jamen, jeg kan. Og jeg skal bare derned. Jamen, jeg kan se det for mig nu. Jamen, hun var selvfølgelig generet, men bare blikket. Det var nok, og det her lille knus, ikke også? Selvfølgelig, vi vil jo have nogle sprogvanskeligheder, det er klart, men jeg har en thai-dansk ordbog med. Det var ligesom, naturligt for os. Så skulle vi så giftes. Ja. Guldshop. Mange. Hvor skal du hen? Mange pæne. Og så tænker folk nok, jamen giftes, for de kender hinanden i en uge. Men altså, jeg har kun 3 uger. Côมาถึงจนได้นะเดนมาร์กว่างี้กูใฝ่ฝันมานานแล้วว่างี้ก็ดีใจนะ ja. Det er mig nu, i Thailand. Er du for din landsby? Ja. Hold da. Så mig. Det er ligesom helt tempel, hva'? Ja. Hvorfor noget kunne du tænke dig hus dernede? Sådan noget som den der, man.
Det er også pænt sådan den der nogen til 1.500.000 danske kroner. Der behøver du heller ikke have sådan noget stort flot noget herude, Magne. Du kan godt have sådan lidt mere mindre her. Og så have din barndomshjem, den er bagved.